Har du brug for en anden kolonne end standardopsætningen? Det kunne for eksempel være, at du hellere ville arbejde med bruttopriser end nettopriser på dine fakturer, tilbud og ordre. Så kig med her. Jeg hedder Jeanette, og i den her video vil jeg vise dig, hvordan du redigerer en kolonne. Først så skal vi ind under salg og opsætning. Så skal vi ned under kundeopsætningen, og så skal vi ind og sætte hak her i indtast bruttopriser på tilbud og ordre fakturer. Sætter hak og siger OK. Så skal vi ind og arbejde med fakturen, og den ligger hernede i Designer Layout. Jeg bruger den skabelonsamling, der hedder bankoplysning, så jeg klikker herude på det midterste ikon, skabeloner. Så er det fakturen, jeg gerne vil have ændret, så jeg skal klikke her på Layout helt ude til højre. Og så er det kolonnerne, vi skal ind på. En lille ting, vi skal være opmærksom på, når vi arbejder med kolonnerne, det er, at der er en maksimal samlet bredde til rådighed på 190 mm eller 19 cm. Men den anvendte er kun 175, og det skal man være opmærksom på, fordi der er noget med noget margen. Så vi holder os inde til de 175. Det er bruttopriserne, vi gerne vil arbejde med, så vi skal sætte hak herude i stykprisen og i totalprisen. Men vi skal jo ikke både have brutto og netto, så vi fjerner styk i netto og total netto. Nu har vi altså bruttopriser i stedet for nettopriser i kolonnen på vores faktura. Men som I kan se, så er der nogle forskelle her, som vi lige skal have rettet til, og vi er havnet nede på de 165. Den kan vi lige så godt sætte op. Så vi klikker her på blyanten ud for styk, pris, brutto. Vi kan ændre overskriften heroppe, men den giver mig meget god mening, så den beholder jeg. Så er der mulighed for at ændre skrifttype og størrelse. Man kan sætte en farve på, man kan sætte hak i fed, kursiv og understregning, og justering af afstanden. Men det er bredden, vi gerne vil ændre. Så den ændrer jeg her fra 20 til 25, og så er det justeringen, som vi skal have over til højre. Så er der nogle forskellige ting her, som jeg ikke vil rode med, men det er altså en mulighed. Men jeg vil gerne have decimaler på, så jeg sætter ind, at jeg vil gerne have antallet 2 decimaler. Så siger jeg OK. Det var stykpris, brutto. Så skal vi også lige have totalprisen med, så det ser ens ud. Så igen, vi ændrer her i bredden, og så ændrer vi i justeringen, der, og 2 decimaler. Sådan. OK. Så skulle den være på plads. Vi kan lige gå over og tjekke det på en faktura, at det ser ud, som det skal. Vi har fakturen her. Og vi kan se, at vores enhedspris er 300 kroner, og totalprisen, altså bruttoprisen, er 375. Vi trykker lige vis faktura. Gør det lidt større, så det er nemmere at se. Og så kan I altså se her, stykpris inklusiv moms 375, på totalpris inklusiv moms 375. Og så hvis vi scroller hernede i bunden, så trækker den momsen ud hernede, så alt er, som det skal være. Det ser jo ganske fint ud. Hvis der er andre ting, du vil vide, så kan du tjekke nogle af alle vores andre videoer om f.eks. designer layout.